lige om lidt, det vil sige her i november, der kan vi vise resultatet af en ret langvarig proces, vi har været igennem. Og det er simpelthen et EU-udbud, vi har vundet, så meget kan vi sige. Og det vi står med her, det er de Lego-klodser, vi har baseret vores koncept på, altså rammer, koblinger, beslag, farveprøver og i særdeleshed noget LED-teknologi. Så her der har vi byggeklodserne, og Troels har stået for udviklingen af det kreative. Anja står for at få det hele til at lykkes. Messestand, hvor vi bruger skærme, der både går rundt om hjørnet, og som man ser lige fra. Så vi udnytter LED-teknologien til at skabe blikfang og opmærksomhed. Ja. Og så skal vi bare have fuld bulder fra vores kunde. Lidt længere sydpå i Europa. Det glæder vi os rigtig meget til at løfte sløret for. Og som I kan se her lidt med både genbrugelige tæpper og alle mulige farveuniverser, vi lige skal lave prøver ud fra, så er vi ret sikre på, at vi også kommer i mål med en svært begejstret kunde. Indtil videre, så virker de i hvert fald pænt tilfreds. Ja. Ja, siger jeg. Så far, så godt. Så far, så godt.